Assalamu alaikum, hej og velkommen. Vi læser videre sammen i kapitlet, der hedder Det gensidige bedrag fra vers 8. Bismillahirrahmanirrahim. I Allah den nådiges og barmhjertiges navn. Za'ama alladhina kafaru an lan yub'athu. Qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabba'unna bima amiltum wa dhalika 'ala Allahi yasir. De vantro mener, at de ikke vil blive oprejst, sig jo ved min herre, I vil vestligt blive oprejst, og derpå vil I få at vide, hvad I har øvet. Det er let for Allah. فَآمِنُوا بِاللَّهِ وَرَسُولِهِ وَالنُّورِ الَّذِي أَنزَلْنَا وَاللَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ خَبِيرٌ. Tro da på Allah og hans sendebud, og det lys, vi har sendt ned, og Allah er vidende om, hvad I gør. يوم يجمعكم ليوم الجمع ذلك يوم التغابن ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يكفر عنه سيئاته ويدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. På den dag, da han vil samle jer sammen til forsamlingsdagen, altså dommedagen, vil det blive dagen med gensidig tab, eller gensidig bedrag. Og så står der også og gevinst, fordi der både er altså, ja, for og imod. For den, der tror på Allah og handler retfærdigt, vil han fjerne de onde følger af hans handlinger og lade ham indgå i paradisets haver, gennem hvilke floder strømmer. Deri skal de forblive for evigt. Dette er den store triumf. وَالَّذِينَ كَفَرُوا وَكَذَّبُوا بِآيَاتِنَا أُولَئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ خَالِدِينَ فِيهَا وَبِئْسَ الْمَصِيرُ. Men de, som er vantro og har forkastet vores tegn, vil være ildens beboer. De skal forblive der, og et slemt endemål er det. Ma asaba min musibatin illa bi idhnillahi, wa man yu'min billahi yahdi qalba, wallahu bi kulli shay'in alim. Ingen hjemsøgelse indtræffer uden med Allahs beligelse, og Allah retleder hjertet på den, som tror på ham, og Allah ved alle ting. وَأَطِيعُوا اللَّهَ وَأَطِيعُوا الرَّسُولَ فَإِنْ تَوَلَّيْتُمْ فَإِنَّمَا عَلَى رَسُولُنَا الْبَلَاغُ الْمُبِينُ. Adlyd Allah og adlyd sendebudet, men hvis I vender jer bort, så vid, at der kun påhviler vort sendebud at overbringe det klare budskab. Allahu la ilaha illa huwa wa 'ala Allahi falyatawakkal al-mu'minun. Allah, der er ingen gud uden ham, og lad de troende forlade sig på Allah alene. Det var det for nu på gensyn.